Hej, jeg hedder Epp Sand. I dag den 9. december er en speciel dag for mig, fordi jeg starter på DBU's T-trænerkursus. jeg har altid gerne vil vil videreudvikle mig og, og uddanne mig. Jeg har selvfølgelig den praktiske erfaring som, som spiller, men jeg vil godt kombinere det med med træneruddannelsen, som jeg har hørt rigtig meget godt om, og så derfor ser jeg rigtig meget frem til at få den del med også. Og jeg synes det generelt er generelt der vigtigt at blive ved med at videreudvikle sig, og det er selvfølgelig en måde at gøre det på ved at, ved at, ved at tage nogle spændende arbejdsopgaver, men samtidig også ved at videreuddanne sig.